Hey. Hej. Nå, det her. What the fuck? Okay, vi prøver igen. Valdemar, køb nu din spade. Ja, det ville egentlig være ret klogt. Nej, lige meget. Nu tager vi bare den her video. Du skal købe en Donuts Blade og hive på et klik. Jeps. Hej YouTube, det her er vores første video med Delanix. Nej, vi laver den ikke om. Det er fint nok. Man kan godt høre lidt lort i starten. Så må det være. Det er vores, det er vores liv. Det er bare sit liv. Og være dum. Det passer egentlig meget godt til videoen. Niels, det var på YouTube. Ja, hvad så? Det er du også. Jeg er vant til at være der. Jeg er så kendt. Ja, det er så godt. Hej også. Hvad var det nu, jeg spillede? Du gik top sammen med Dr. Mundo. Det eneste lane, hvor der kun er... Du skal derop, ikke også? Ja, tak. Sorry guys, jeg er lidt nybegynder. Ja, fedt og vide. Meget fedt at vide. Vigtig info. Ligegyldigt. Vigtig viden. Ligegyldig info. Hvad fuck er det for noget lort? Jeg kan huske, havde din jungle? Nej, så er ingen grund til at købe en board. Hvad fuck er det for noget? Nu stopper du sikkert. Niklas, du skal begynde at tale lidt højere. Jeg ved ikke engang, om de kan høre dig. Ja. Hey, skrid med jer, bitches. Ja, jeg er skide dårlig til det her pis. Jesus Christ. Jeg skulle have fået den first blood. Så... No. Det der, det er kraftedme løgn. Jeg er skide dårlig til det her. Beep. Lad os se. Er det nok? Er det nok? Kan jeg overleve? Kan han survive? Kan han? Eller er han simpelthen for svag? Valdemar recall. Ja, det er også min plan. Nej. Oh my god. Nej, det sker kraftedme bare ikke. Jo, det sker. Simo, din lille bi. Skal han altid komme ud og blive recall af? Jeg er sød mod ham. For helvede, jeg hader Timo. Men ja. Endnu end det. Det her er League of Legends. Det. Vi smadrer ham. Ja, surprise! Nej. Det lød godt med motherfucker. Nej. Det kommer an på, hvem du spørger. Jeg tænker, måske skal du tale lidt højere. Jeg ved ikke engang, om de kan høre dig. Vil det ikke være lidt Og ikke det kan. Nå, det kan de sikkert godt høre. Der skriver du helvede til. Okay, nu skal du dø. Din lille beep. Nej, for helvede, det var mit kill. Mama. Må det krafthakken være løgn? Ej. Noget lort. Jeg går i spidsen. Okay, så drenge. Nu går jeg i spidsen. Jeg går i spidsen, og jeg klarer det hele. Og velkommen til Delanix. Det var en meget god velkomst. Den får I ikke mere. Det er en engangsting. Ja, hvis du laver det. Jeg skal ikke forvente noget af mig. Jeg lover ingenting. For helvede, din lille bitch. Nej, du løber ikke efter mig. Nej, du løber efter mig. Det er altid det der, man siger, du løber ikke efter mig. Ved du hvad? Det gør du jo. Kom så, Niels. Hvordan kan du klare dig? Det kan du vist godt. Fucking ja, og jeg er chefen. Sådan er det. He is just a show offensive player. Nej, det er jeg ikke. Jeg er chefen af Delanix, vores lille gruppe her. Og jeg kommer ikke med mere. Det er bare lige førstehåndsindtrykket. Det kan godt være, jeg kommer med i næste video. Men det er ikke mig, der filmer. Så er det Niklas' tur. Vi nok hellere se noget, der er lidt federe at se på end det her pis. Jeg aner ikke en skid af, hvad? Hvordan kan det egentlig hverken vide, når det er dig, der er mest elendig til at spille LOL? Fordi det hele ikke handler om LOL. Nej. Stadigvæk. Det handler ikke alt sammen om LOL. Nej, det handler næsten alt sammen. Nej, ikke en skid. Det er vores markedsføring. Eneste, du er sikker på penge? Nej. Jo.
Jeg tænker på, at jeg har folk til alt det andet. Ja, Jeg har ikke tid til... Den laver, mens du tjener mest. Jeg ved godt, hvor du har den fra. Laver mest? Eller laver mindst? Og tjener mest din spæde. Ikke en skid, jeg gør. Din skov. Surprise! Valdemar, kender du det, hvor man har lyst til at kalde dig en skov? Valdemar, du er en skov. Niklas, kender du det, hvor man har lyst til at fyre dig? Kender du det, hvor man har lyst til at sige til dig, det er dumt? Ja, det har du gjort et par... Det har du sådan set gjort et par gange. Det er fordi, jeg kun taler sandt, det ved du godt. Man lyst... Oh shit, lige om lidt så... Men jeg vil altid have det inderst inde i mit hjerte. Jeg har lyst til at fyre dig. Fedt. Helt inderst inde, det skal du bare vide. Skal jeg prøve at se, om jeg kan dræbe ham? Nej, jeg aner ikke, hvad du taler om. Ja, prøv at se, om du kan dræbe ham. Ja, men... Ja. Måske vente til han... Men Niklas, jeg synes stadig, det er lidt dumt, at du står... Oh my god, nu flygter jeg. Jeg får noobet til at kæmpe. Væk, de Oh my god, det sker ikke. Surprise! Nu løber jeg. Det sker, du taber. Ikke en skid, jeg gjorde. Jo. Jeg døde ikke. Lær den. Du Katarina! Så kan du lære den. Hvad fuck laver du? Og du sagde, at jeg skulle holde mig fra hende. Jesus Christ. Det var hende, der kom løbende. Hun skal bare... Du skal også holde dig fra hende, så du ikke feeder hende. Det gjorde jeg da også. Det var hende, der kom. Så skal du løbe din vej. Det prøvede jeg også. Hun gik bare lige på mig. Det er hendes egen skyld. Ja, hendes egen skyld er det er fandme god undskyld. Ja, sådan er det med alting. Altså, undskyld, jeg plukkede dig. Det var din egen skyld. Du skulle ikke have fornærmet hele min familie skrid med dig. Ellers så får du min ulti. Jeg ved ikke, hvad den gør. Jeg ved ikke en skid, hvad den ulti gør. Hvad gør den egentlig? No! Nu brugte jeg den. Helvede! Dit lille dyr. Katarina. Eller hvad det var. Ej, jeg er fucking dårlig til at pisse. Nej! Nu stopper du, dit lille dyr. Men skal vi se på Niklas, indtil jeg finder ud af, hvordan jeg lige pauser videoen, så jeg ikke behøver at se på det her pis. Kom så, Niklas. Dø, dit fede dyr. Jeg kan godt lide at hæpper på dig, og så siger jeg, at du skal dø. Ja, det kan jeg også godt. Ja, det kan jeg egentlig også godt. Det er et fed oplevelse for mig. Kom så, Niklas. I den tid, jeg råber, jeg skal dø. Dø, dit fede dyr. Okay, hvis jeg er fed, hvad er du så? Niklas, det er mig, der er chefen. Ja, det ved jeg. Lige præcis derfor sagde jeg det. Fuck du, Ron. Men det kan du også lide at være. Jeg ved det, Niklas. Det er mit liv. Ja, altså, ja, det er rigtigt nok. Der er liv. Han dræber mig, han dræber mig. We are going to kill me, bitch. Han er død. We are going to kill me. Er der noget værre end en lille... Han dør, jeg tager ham. Skrid med jer, skrid med jer dyr. Skrid med jer dyr. Okay, hjælp mig, hjælp mig. Jeg hader det her pis. Hvorfor glemmer man at købe items? Det er fordi Jeg ved bare, hvad jeg gør. du har så meget styr på, hvad du gør. Ja, jeg ved lige præcis, hvad jeg gør. Jeg er helt styr på det her spil. Så meget. For meget. For meget. Ikke så meget længere. What the fuck? Nej, for helvede noget lort. Så må nu prøve det. Jeg kan godt lide, at der er 6, der spiller support. Det er fandme ikke mig. Er der 6, der spiller support på det andet hold? Der er 6, der spiller support. No. Det er meget unormalt. Nej. Sådan må det være. Så må de lave meget unormale ting. De er meget unormale mennesker. Du kan godt lide unormalt folk, ikke? Jeg elsker alt, der er unormalt. Især Emil. Han er bare ikke to sukker. Det er noget andet. Det må man faktisk ikke drille folk med, bare fordi at de Hvis man synes, det er sjovt, så må man godt. Bare fordi de bliver syge og ude af det, de spiser sukker. Ja, har du set ham? Ja, selvfølgelig har jeg set ham, men går i mit glas. Nu skrider. Nej, fuck, dit fede dyr. Hun prøver jo at få kældet. Hun prøver at få kældet på mig. Det lille fede dyr.
Ja, det er rigtigt. Emil, han er sådan en lille mærkelig ting. If I have been igniting that guy, I have been killing him now. Ellers... Jeg havde lyst til at sige Hvad fuck er det for noget lort, du står og pisser os af med? Ja, hvad er det for noget lort, du sidder og lukker ud i nærmanden? Det er lort på lort på lort på lort på lort. Niklas, for helvede, dit svin. Hvad? Er du første nu? Ja, på hvad? Noget pis, Niklas. Men Markus, du bliver ved med det der, ikke? Og så laver jeg en stealth video næste gang, jeg skal lave en video. En stealth video? Jeg kan ikke se en spy. Okay. Jeg tror du ville lave den sådan en stealth, hvor du laver den lige bagved mig og giver mig et kæmpe stort chok. Det kunne være meget grineren. Jeg er sådan, krammer rundt med et kamera op på en kasket. Og den der klovnemask, det er Killer Clown. Killer Clown 3. Killer Clown 3 kommer snart på DVD. Ja, fedt. Det var yay, vi glæder os, vi er små børn. Hvad fuck er der galt? Skrid med dig, din lille bitch, dit lille dyr. Du skal dø. Nu dør jeg. Helvede, jeg er grim. Nej, hvad helvede siger jeg? Det sagde du grimt. Fuck, det var lort. Hvad, du sagde bare en sandhed. Niklas, vil du gerne fyres igen? For 3. gang? Jeg kan egentlig ikke forstå, hvorfor du altid fyrer. Fordi det er skide sjovt, og fordi du er sådan. Du ved, hvordan... Det er bare din personlighed, Niklas. Den er det er personligt. Det er bare din personlighed. Ja, du er lavet til at blive fyret. Det er bare en del af mig. Ja, det er ikke meningen, du skal blive ansat overhovedet. Jeg tror, jeg irriterer ham der sikkert rigtig pænt meget, for han har en tendens til at blive ved med at kaste sin spils ud i en ting. Skrid med jer, dit små dyr. Ud på sin usynlige ven Jakob. Eller Asira. Skrid med dig, dit dyr. Du kan ikke få krammet på mig denne gang. Jeg tror ikke engang, vi vinder vores første kamp på YouTube. Det tror jeg ikke. Ikke hvis vi bliver ved med at feed på det her. Hvad mener du? Jeg laver da, hvad jeg skal. Og nu dør jeg. Det vil du ikke vide. Er du død igen? Ja. Men du har 5 deaths og 1 kill og 1 assist. Har jeg ikke sagt, jeg er new? Jo, stadigvæk, det er underligt. Det er sgu da meget unormalt. Ja, lige præcis. Det er derfor, jeg siger, det er underligt. Det er skide godt. Jeg elsker unormale mennesker. Så er det bare. Han dør min ignite. Han dør. Han overlever med 10 liv. Fuck ham. Jeg er ligeglad. Det er meget, meget vigtigt at vide. Han lå en flashede hen til mig for at undgå min politi. Ved du, det værste overhovedet kunne blive? Hvad? Og se dit ansigt, jeg ved det. Niklas, Hvad? du er meget, meget tæt på at fyre dig midt i videoen. Jeg kom til at sige dig. Hvad er dit svin? Jeg er et svin. For helvede, Timo, din lille pip, dit dyr. Nå, det går sgu da meget godt, når det er nede godt. Hvis der er de klarer sig, så vinder vi sgu på dem. Nu kommer jeg lige for Hvad fuck er det for noget? Nu skal jeg skal dø. Ja, nu sker det. Dør. Vi er alle sammen lykkelige. Bortset fra dig, for du overtager ikke firmaet. Du bliver fyret, fordi Jonas han overtager det, og han kan ikke lide dig, og jeg er den eneste grund til, at du stadig er her, og du bliver fyret. Jeg tog det! Bum, bum, bum. Jeg tog det. Nu kommer Katarina. Jeg er ikke så godt. Katarina, hun smadrer dig. Hun smadrer dig helvedes til. Fuck er det for noget? Jeg kan ikke finde dig. Hvorfor kan jeg ikke finde dig? Hende den sidder sikkert. Jeg kigger det forkerte sted. Jeg vil kaste min ko på hende. Bum! Jeg ved ikke, hvorfor jeg kun går efter hende. Hun skal bare dø. Jeg har lige sagt til dig, at du skulle lade være med at gøre det. Ja, men hun bliver ved med at dræbe mig, så det er hendes tur. Ja, men hun dør sjovt nok ikke, fordi det er Katarina. Kan hun ikke dø, eller hvad? Hun er sindssyg. Hun er lavet til at dø. Lad være med at gå på hende. Vil du da gerne gå på hende, eller hvad? Hun er en dræbermaskine. Hun er forsvundet. Jeg fik alligevel et kælde på hende. Det skulle da skide godt smag. Ja, det er fandme flot. Du har dræbt Katarina en gang. Det må jeg give dig. Det er fandme flot. Ja, tak. Tak, Niels. Det er sødt af dig. Det er første gang, jeg roser dig. Det er den største fejl i mit liv. Niels, det er ikke første gang. Nej, det er tredje. Det er mig. Ja, det er da lige meget. Nej. Han rammer mig! Lorte. Han rammer mig! Han er sindssyg, ham der sikkert. Hvorfor får jeg ingen games? Du går efter at dræbe mig, hva'? Prøv at se.
Hjælp! What the? Hvorfor? Hvad er der galt med dem? Går de alle sammen top, eller hvad? De 2 top. Nå, det lignede bare lige Timo og alle mulige andre, jeg ikke aner ved med. Der er 1 top. Der var flere top. Nå, nu smadrer de os for groft. Yeah. Surprise, motherfucker. Det var min tur. Why as no old? Ja, det er et godt spørgsmål. Fuck, hvor meget har de lige pushet ned hos jer? Det er bare noget, de er vant til at gøre. Valdemar forsvarer det turret. Jeps. Oh my god. Skal vi se. Godt. Hvis jeg går tæt på her. Valdemar, er du klar? Til hvad? It's nuke time now! Jeg vil dræbe ham. Er du en lille dræber-ting? Nej, jeg er en dræber-ting. Noget andet. Jeg er sindssyg i mit I det her tidspunkt ville jeg altså ønske, at jeg stadig havde... Hvad nu han hedder? Hvad kalder vi ham? Jeg kan ikke huske det. Hvad er det Tingbjørn? Surprise, motherfucker. Stadig. Det er stadig min tur. Det er først din tur, når jeg dør, og jeg ser det. Hun kan også få væk. Surprise! Ikke længere det andet. Det er meget vigtigt. Ja, det er rigtig, rigtig vigtigt. Vigtig info. Nelas, han dør. Ja, det var ikke Nelas. Det kunne man kun håbe. Ej, hvor skal jeg der? Du fik hendes kill. Oh my god. Helt ærligt, jeg kan ikke lide ham. Jeg vil så meget købe det her. Timeglas, så stopper han med at dræbe ham. Oh my god. Løb. Ja, jeg løber for mit liv. Minions. Hvad gør Kude? Du hopper hen på dem. Hvad vil det hjælpe? Du vil hoppe væk fra dem. Nå, det vil du godt have sagt. Jeg har lige sagt det. Ja, men nu er jeg jo død, altså. Jamen, jeg kan godt lide at se på liv død. Jeg vil først sige det bagefter. Sådan er det bare punktum. Faktisk ikke. Yeah, vi vinder. Gør vi. Og hvordan kan vi vinde? Look godt. Vinder sgu da ikke. Det ser godt ud. Hvis du bare tager dem der alene, så går jeg med der. Hvorfor skal han altid sådan stønne? Det kan jeg godt lide. Jeg følger med i, hvad man nu kalder det, strømmen. Du følger med strømmen. Lige præcis. Jeg aner det ikke. Ja, sikkert. Jeg kan godt lide, du siger, jeg følger med strømmen, og så bagefter siger du. Lige præcis, jeg aner det. Eps, jeg aner ikke en skid. Men ved du hvad? Det kunne stadig være nederen, hvis man slet ikke kan høre dig i videoen, eller hvis den går tabt. Det bliver i hvert fald noget lort. Man kan aldrig lave noget, der er lige så godt. Aldrig. Never. Jeg ved ikke engang, om vi stadig kører, det håber jeg. Og især, tænk hvis man slet ikke kan høre din stemme. Fordi du sidder så langt væk. Jeg er så langt væk fra dit græmfis. Yes, jeg håber virkelig ikke, man kan høre det der. Hvorfor? Kan du ikke lide, når folk hører sandheder? Ellers, jeg kan ikke lide, når jeg hører din stemme. Du kan ikke lide mig, fordi du synes, jeg er irriterende, når jeg får det så. Altså, det var okay i starten. Men når du begynder at sige ting, der er løgn, og ting 24/10... Altså, nå, ting som når det er, jeg siger, du er pæn. nej. Valdemar, nu dør du. Jeg kan godt se det. Det ser godt ud. Det ser godt ud for mig. Hvorfor er der absolut næsten ingen, der går på? Eller top? Jeg tror, når jeg kommer tilbage, jeg burde se lidt, om vi stadig kører. Men ellers, jeg tror, jeg ved næsten 0 kroner på, at man slet ikke kan høre dig. Seriøst? Ja, lige præcis. Der er ikke så stor chance for, at man ville kunne høre dig. Det er synd for folk. Så kan de ikke høre på mig. Det er faktisk bare synd for dig. Hvorfor? Og så har jeg sagt alle mulige underlige ting. Nej, det giver bare ikke mening, når jeg siger sådan, ja, og alt muligt, når de så slet ikke har hørt dig. Det giver sgu da vildt meget mening. Nej. Jo. Hvordan? Valdemar. Ja. Så. Nu. Hvorfor det? Net dreng. Er du død? Nej.
Hvordan gør du det der? Surprise, motherfucker. Det var lidt for tidligt. Jeg er ikke nået til dem endnu. Mit surprise er ikke med mig endnu. Men det skal det. Nej, det var nu vi skulle bruge det. Jeg vidste den var der, og alligevel gik jeg ind i den. Det var sgu da flot. Hvad er det for noget pik, det her? Jeg tror lige, jeg går tilbage. Nej, jeg skal lige der. Lige der. Mens kigger jeg lige på det der. Jeg gør sådan der. Sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Ja. Nej, god. Fucking god. Oh my god. Just leave her, damn it, you're gonna die fucking anyway. What did I say? Håber det der virker. Det er skide lort. Jeg køber noget pis, men han løber vel lidt hurtigere. Surprise! Næste gang filmer jeg ikke, Niels. Næste gang er jeg ikke med. Hvorfor ikke? Gider du ikke? Nej, fordi jeg simpelthen er lavet til at hyre folk til at gøre alle mine ting, så jeg bare kan sidde på en stol. Jamen, jeg får ikke engang en løn. Ikke nu. Jo, du får løn om en måned. Ja, jeg får det så. 1,5 kroner. Ja, fedt for mig. Tjener gyser. Så mange penge. Niels, det var dig, der gerne ville med. Igen. Igen? Ja, du var med. Jeg fyrede dig. Du var med. Jeg fyrede dig. Du var med. Jeg fyrede dig. Jeg hyrede dig. Du hyrede. Ja, det er egentlig det, jeg skulle hyre Markus til. Så jeg ikke selv behøver at tage mig af de der hårde pligter. Og fyre og hyre folk. Det er alt for meget. Hvad forlanger man af mig, altså? Jeg aner slet ikke, hvad jeg gør der. Surprise! Ellers vi smadrer dig. Smadrer dem. Du smadrer ikke. Nå. Hvad var det så? Jeg gjorde? Jeg gjorde helt vildt meget, mand. Hold kæft, vi er tæt på at vinde. Hvis vi vinder det her game, så er det fandme overpower. Oh my god. Lige nu ved, for helvede. Jeg gør lige Ashe, hun står bare helt alene og slår på. Helt alene og slår på turret. Bare nu. Oh my cheesecake. Hvad er det, hvorfor laver du? Det var ikke min vilje. Nej, dit kat! Nej, det laggede. Du skulle se på min skærm. Jeg har det på video. Jeg kan ikke vise den endnu. Nej, jeg er ikke dum. Jo, du er. Og alligevel har jeg hyret dig. Jo, du har ret. Det var dumt. Du har ret. Det var dumt at hyre dig. Nej, ikke det. Det var klogt. Nå, så er jeg jo klog. Nej, det var skide dumt at hyre dig. Nej, du er ikke klog, men det var klogt at hyre mig. Så du gjorde en klog ting i det her. I hvert fald ikke at hyre dig. Det var nok den dummeste. For helvede noget lort. Jeg fortryder. Er der returret? Er der returret på bongen? Du har hyret mig i et år. Hvis ikke det her det er filmet, så kan jeg blive så gal. Er du enig? Jeg er ikke enig. Jeg er faktisk fuldstændig græskatolsk overfor, hvad du siger til mig lige nu. For det, du siger til mig, det er bare lort, du går over hovedet. Har jeg lort ind i hovedet? Nej, det er meget lort ind i hovedet. Men altså, det er en helt anden side. Hvad? Det var ikke engang sjovt. Nej, du har ret. Undskyld, det er ikke sjovt. til Dr. Mundo. Hvad sker der? Jeg kan lige være pushe meget med, altså bare sådan, fuck ja. Og du, jeg kan godt lide, at jeg ikke forstår en skid af, hvad du mener. Yes. Fuck ja. Så, nu skal jeg finde. Og så kan jeg godt lide, at vi har fået et League of Legends billede. Selvom at ejeren af det hele ikke ved en skid om League of Legends. Oh my god, jeg løber.
han fik genskin. Godt. Niklas, hjælp. Du skal tage... Jeg tror... Det modsatte af top. Bund, eller hvad man kalder det. Bot. Ja, det skal du skynde dig. Vi totalt smadrer dem. Bortset fra, at de smadrer os. Men vi kunne smadre dem, hvis du kommer og hjælper. Ja, jeg kommer og hjælper, når jeg havde den her på. For helvede. Der er ham der, det klamme svin. Det er Kotopian. Han er rigtig sindssyg. Det er helt vildt. Han er faktisk professionel LOL-spiller. Er han? At du gider at tro på det lort, der løber ud lige nu. Du har ret til alt sammen lort. Nu holder I væk fra mig. Det er ikke mig, der skal plukkes. Nej, for helvede, hvor det lækker. Lækker, eller også så prøver du bare at finde grund til, at du gør det hele tiden. Nej, jeg lækker. Jeg har det hele på video, jeg kan bevise det. Eller jeg håber, jeg har det på video. Surprise! Så du Timos passiv dræber mig. Havde du en grund til at dø der, Niels? Nej. Har folk helt ærligt normalt selv en grund til det? Har folk... Jeg havde en grund til det, der var læk. Har du en grund til det? Ja, der var læk. Valdemar, du døde, fordi folk kunne have set det. Nej. Det er sgu da et meget smart angreb, egentlig. Ja, vi kom sådan ligesom, og så flankede vi dem. Det var virkelig godt lavet af os. Okay. Jeg vi skal fokusere lidt på det her turret. Det må du godt. Jeg fokuserer lidt på at gøre kampen færdig. Men du har ret, de prøver at smadre os der. Oh my god, jeg tror jeg løber tilbage. Der kommer hen der, den uhyggelige pige. Nej, ikke Timo. Det er ikke Timo. Han er så sindssygt, Timo. Er der noget værre end en... Hvem er det, der har filmet ham? Er der noget værre end en klam lille Timo? Nu hopper du hen på Timo og bruger QE. Jeg er på vej. Du lader være med at hoppe hen på Timo og bruge QE. Hvorfor ikke? Fordi det er min mente at døde. Hop hen på Timo og bruge QE. Brug nu E. Sådan. Jeg bruger kraft. W. Ulti. Sådan. Dræb ham. Sådan. Jeg døde selv. Hvad? Du skulle løbe ind i busken. Men fik jeg ham ikke stadig? Jo, nej, det gjorde Ashy. Fucking Ashy. For helvede, det var kraftet med mig, der gjorde det hele. Ja. Hvad er det nu, man kalder det der? Killstil. Fucking killstiler. Ved du hvad? Jeg vil så meget... anmelde hende. Du er godt klar, det er det dummeste, du for killstil. Hun er en killstiler. Nej, for det er hendes job. Er hun seriøst en killstiler? Hun er marksmand, og det er hendes job. Derfor er det hendes job at killstile. Jeg hader hende. De kræfter med mit kill. Den lille lort. Jeg kunne have fået hævn over Timo. You want your revenge, but you don't get it. Jeg går til angreb. Det er mig, der skal vinde det her pis. Vi vinder det her pis. Også selvom det er Ashy, der bliver featured, og ikke dig. Det er godt. Han har sat en kæmpe blokade op, ligesom dig. Okay. Ja, det er min metode. Han har stjålet metoden, der er altså copyright på. Hey. Sådan, man skal gå hen til Timo sådan, sige sådan That's my trap. Nej. Ja, sådan, i et opkald sådan, hey, Timo, it's my trap. There's copyright. It's copyright. You must be in the team, the fucking team, the Linux team. There's copyright on my traps. Go away. Find you own traps. Det lyder lidt lort. Own traps. Det er fint nok. Ellers. Surprise, motherfucker. Go it. Ej, hvad? Kan den heal? Valdemar, gå din vej. Ej, hvorfor? Klik på B. Det kan jeg ikke, han er efter mig. Hvorfor skal vi også tilbage?
Oh my god, han er efter mig. Han er godt. Han er efter mig. God damn it. Jimmy, damn. Damn it. Damn it. Damn it. Okay. Damn it. Damn it. Damn it. Fuck, jeg er skide dårlig, mand. Det er Thors hammer. Jeg er ikke bange for at bruge den. Sådan. Så kan du se. Sådan Thor her arbejder. Kommer der nogle nye minions? I vil være lidt brugte. Hvis I ikke forstår, hvad jeg mener. Fede dyr. Oh my god. God damn. God damn. Jeg hader hans attack. Venner, I går bare til attack, ikke? Sådan. Jeg er bange for ham. Han er min største frygt. Oh my god. Godt. Han kommer. God damn. Ja, jeg gemmer for mig. Vent. Klik på B, Valdemar. B! Alright. Det er så vigtigt. Det er den. Er det fordi, at jeg kan dø, eller er det fordi, der er et eller andet, der er vigtigere? Det er fordi, du kan dø. Okay. Og enemies battle buffs. Hvordan kan enemies ikke sætte bam? Det var os, der fik bammen, var det? For helvede! Hvad er det for noget, du taler om? Jeg taler om bam. Og hvem? En meget stærk buff, der hjælper dig meget i League of Legends. Hvad er en buff? Og man må spørge. Det er en ting. Jeg skal ikke være jeres tank. Venner, vi skal bruge nogle flere. Game over. Jeg er skide dårlig til det her pis. Har vi et svar på, hvorfor jeg ikke skal være med i de andre videoer? Ja. Du er mega dårlig til 0. Tak. Hvorfor skal jeg altid vise min ulti? Hold kæft, det lækker. Vigtig viden lige. Også at man står lige der. Oh shit. Fuck det. Oh my god. Godt, det er lækker. Jeg hader lækker. Det er ikke lækkert. Og her retter lige igennem alle mine hus. Copyright. Skriv med jer. Og copyright på tower. På Mammoth med towers. Ja, jeg har sat copyright på. I må ikke smadre tower på den samme måde som mig. I må ikke bruge jeres... ja, I må egentlig bare ikke slå på. I må ikke gå ind med minions først. Ja, lige præcis. I må ikke gå ind på minions først. Der er copyright på. I skal være med i vores team. I skal abonnere, og I skal like. Ellers må I ikke gå ind med minions først. Prøv lige at høre, de skal abonnere uanset hvad. Ja, abonnere eller dø. Abonnere, ellers så er der mange ting, der er copyright på. For det første må I ikke sætte mur med svampe, som Timo fundet på. Det er copyright, det er min ting. Copyright, venner, desværre. Det er sådan en secret service. Hey, der er copyright på den. Go away, bitch. I må ikke gå ind med minions først, hvis I ikke abonnerer. Og så må I ærligt talt ikke engang slå på turrets. Sådan er det. I må ikke engang slå på minions. Sådan er det, altså. Desværre, jeg kom først. Egentlig ikke, men... Det er ikke hovedsagen. Vent, det er det egentlig. Okay. Det er egentlig ingenting. Lige meget. Glem det. Jeg kan godt klare det. Godt klare det. Yeah! Sådan.
Right. Kan jeg ikke også købe? Køb noget. Dø, minions, dø. Jeg er ikke bange for at bruge mit våben. I like that he's just putting Men jeg bruger mit våben. and just Kom så. Kom så. What? Ja. I må også kunne se, det lagger, ikke? Så kan I sige til Nelas, at det lagger passende meget. Ja, nogle gange. Du kommer på det forkerte tidspunkt. Hvad? Det lagger. Bare fordi jeg sidder og gamer i bilen, og først jeg kommer hjem til dig. Seriøst, har du gamet bilen? Ja. Oh my god, godt. Damn. Det lille fede argumaniske svin. Ham havde jeg så ikke regnet med at møde. Nej, det er klart. Du havde ikke regnet med at møde dig selv. Det var bare. Du snakker om fede argumaniske svin. Nej, jeg snakker om ham der. No, forkert vej. Hvad er det for noget? Valdemar, Ja. hjælp mig. Hvorfor det? Nå, ja, jeg kan godt se det. Vi taber det her. Oh my god. Det lille pigsvin. Venner, der er copyright. I må ikke bruge de der ting. Sådan er det. Dø. Sådan. Men fik jeg ikke et kill? Jeg fik så meget kill. Det vidste jeg ikke. Hvor står der egentlig, hvor mange kills jeg har? Nej, lad os sige, hvor mange kills har jeg? Hvor mange kills har jeg? Kom nu. Nej. Ja. Jeg kan slet ikke læse de der mærkelige ting. 1. Er seriøst? Og du død 12 gange. Hæft noget pis. med at dræbe 4. Jeg står igen, det er rigtigt. Det er Ashy kildstiler. For vildt. Altså, så skulle du se mig. Jeg har dræbt 16, jeg er død 17 gange, og jeg har smidt sidste. Næste game, der går jeg jungle casts. Jeg keder mig. Keder du dig? Ja, jeg er død. Jeg keder mig, når jeg er død. Ready for the boy. Jeg har ikke sagt noget. Nej, det har du vist ikke. Ellers, vil du gerne blive som den rang, du er nu? Eller vil du gerne ryge en ned til toiletrenser? Nej, det er en rang. ja, det er det. Blevet. Fuck en nederen rang. Ja. Den er så nederen, at den heller være fedt til dig. Nej, det gør den vist ikke. Det er mig, der er chefen. Havde den været så nederen, så havde jeg haft den. Nu er jeg så heldig, at jeg har haft den allerbedste rang. Sidde på en stol og lave ingenting. Bortset fra denne udsendelse. Og det er mig, der filmer. Det er bare lige vores første video. Det er meget vigtigt at gentage det igen og igen og igen og igen. Det er vores første video. Eller er det? Nej. Dø. Jeg har et maskingevær, og jeg er ikke bange for at bruge det. Jeg har en kølle, og jeg er ikke bange for at bruge den. Jeg bruger den ikke. Hey, hvorfor døde du? Jeg bruger den jo ikke engang, altså. Mom. Du er godt klar, at han faktisk slår med en lygtepil. Okay. Altså, så dør de bare. Hvad er det for noget? Hvad er det for et spil, det her? Det her er din lille film. Jeg ved det. Hvorfor spørger du så? Det er lækker. Kom så. Nu skal vi bruge min taktik. Husk copyright. Ja, der er copyright på Nexus. Kom så, vi tagger den. Maybe Vil du gerne til rent? Jeg sagde nej. Nogen vil gerne til rent. Die! What the...
hell er der noget galt med det her? Nå, det var da smart. Godt nok skal man vente lidt tid, men... Jeg håber snart, vi vinder det her. Der er virkelig lag i det nu. Der er lag i Gangøjsen. Du døde, fordi du Ability para. var en lille Jeg kan købe den sidste item. Nå, selvfølgelig. Twin Shadow Blues. Nu skal jeg dø. Dø nu, altså. Oh my. Prøv at gå ud af det der område, når det bliver lavet, medmindre det er grønt. Så betyder det dig, ikke? Surprise! Kæftig, han er sygt. Det er svært at følge med dig. Ellers, du må gå lidt stille. Det er svært at følge med dig. Jeg er forpustet. Jeg er forpustet. Bum! Du ramte ikke nogen. Kom så, Niklas. Lad os se. Hvordan går det? Jeps. Niklas, du har meget liv tilbage. Hvorfor recall? Det ved jeg ikke. Jeg har været lyst. For at være med defensiv. Nå, jeg er 17. Jeg vil gerne være i level 18. Jeg har lyst til at være i level 18. Hvorfor må jeg ikke være i level 18? Hvorfor? Det var ikke meningen. Det er Alright. Alright på alting. Alt, der har med mig at gøre. Nej. På alt, der har med LOL at gøre. Ja, det har vi sat copyright på. Det må jeg kun spille, hvis I abonnerer for os. Det skal I bare vide, så tænk over det, når jeg ser videoen færdig. At I bliver nødt til at abonnere, for ellers så er det slut. Så kan I seriøst ikke spille spillet færdigt. Troll! Flammepige! Hvorfor dræber du mig dog? Jamen, er skide klam. Det er sgu da det, jeg siger. Hun er grim, Valdemar. Det er noget andet. Man må ikke mobbe folk med det. Det er bare sådan, hun er lavet. Go do some stuff! Oh my god, hvorfor? Taber vi, fordi der er nogle idioter, der ikke laver en skid, Valdemar. Det var sgu da langt væk. Jeg kunne ikke nå det alligevel. Du kan klikke på B, og så kan du i det mindste dræbe timer. Ja, det kunne have været dejligt. Ja, Valdemar, jeg spiller ikke sidst. Så kunne jeg have fået et kill. Og ved du hvad? Det var så alt for den her gang. Og måske for evigt. Lad os nu se. Og vigtig detalje. Hej hej.